Hej, hej, og velkommen til. Der er allerede en god håndfuld, der er kommet ind. Og jeg kommer også til at gå sådan rimelig benhårdt og skarpt i gang med at præsentere lidt her om strategisk story. Kommer flere ind her, som også lige får lov at komme ind. Alle får lov til at komme ind, men de får bare ikke lige det hele med. Jeg har faktisk allerede startet optagelsen, så det betyder, at der faktisk kommer noget til jer bagefter, også som I kan bruge. Og I må godt lige reagere nede i bunden, der kan man sende sådan nogle, en tommelfinger op eller et eller andet, hvis I kan høre, hvad jeg siger, og alt er godt ude hos jer, så bare begynd at styre lidt af sted, at det, ja, men det er godt, det er dejligt at se. Så er der i hvert fald hul igennem. Og ja, okay, konfetti, hele badulje, det er fedt, der er gang i den, godt. Jeg vil så småt nu her gå i gang med at præsentere et webinar her om strategisk storytelling. Og jeg har virkelig glædet mig til at skulle præsentere det her for jer, fordi jeg synes, det er et emne, der er utrolig vigtigt, og som har et rigtig stort potentiale for at ligesom blive brugt, især på LinkedIn, til at få sit budskab ud, så det rent faktisk sidder fast. Og undervejs i præsentationen her, hvis I har nogle spørgsmål, så gem dem lige til sidst, fordi jeg har sådan en plan for, hvad jeg skal komme igennem. Men til allersidst, så er I velkommen til at stille spørgsmål, så jeg vil sætte tid af til den del. Men lad os komme så godt i gang, som vi lige kan gøre her nu. Jeg skal gøre sådan her. Yes. Godt. Jeg har nemlig besluttet mig for i dag lige at starte med et lille citat. Og det er det her citat. The most powerful person in the world is the storyteller. Og det her citat synes jeg er vildt fedt, blandt andet fordi jeg ser mig selv som en storyteller, så er jeg glad for, at nogen synes, at jeg er magtfuld selvfølgelig, men også fordi, at jeg synes, at der er noget sandhed i det, og noget stor værdi i det. Men det, jeg allerede bedst kan lide ved det her citat, det er, at det ikke er blevet sagt af en eller anden, som vi måske typisk vil se som en storyteller. Det er ikke Jane Austen, eller Quentin Tarantino, eller Taylor Swift, der har sagt det. Det er en forretningsperson, der har sagt det. Hvis der er nogen af jer, der allerede ved, hvem det er, så må I gerne lige sådan markere med en eller anden, ikon eller et eller andet, hvis I allerede ved, hvem det er, der har sagt det. Nej, det er ingen ringere end Steve Jobs. Og Steve Jobs er jo dengang grad en person, som virkelig har været en stor forretningsmand, der samtidig har brugt storytelling til at gøre Apple til den store virksomhed, det er i dag. Og mange vil jo sige, at efter han ligesom forsvandt fra virksomheden, så er det måske gået lidt ned ad bakke med innovationen, og i den historie, som mange købt ind i, når de gerne vil være en del af Apple. For det er nemlig historiestilling, vi køber ind i, når vi køber produkter. Og derfor så har jeg lavet et framework til strategisk storytelling på LinkedIn. Og det hedder sjovt nok et story framework. Og det her framework, det er et praktisk baseret framework til strategisk storytelling, som skaber konkrete resultater i din organisation og uden for din organisation. Jeg skal nok komme igennem de her punkter lige om lidt, men først så lad os lige tage et skridt tilbage, faktisk et skridt ret langt tilbage, og finde ud af, hvorfor storytelling egentlig virker så godt. For vi skal nemlig 100.000 år tilbage i tiden. Fordi for 100.000 år siden, der kunne vi ikke nedfælde noget. Den eneste måde, vi kunne huske det, der var vigtigt, vores kultur, hvorfor vi gjorde, som vi gjorde, hvordan vi kommer hen til steder, hvor der er den gode mad, hvorfor det her det er farligt, det var igennem historier. Så derfor så var vores hjerne simpelthen kodet til at huske de historier bedre. Der er koblet følelser til, når vi hører en historie, så derfor husker vi det bedre, og vi bliver for tillid til dem, der har fortalt det, fordi historier er noget, vi ved, der er vigtigt. Og der har jeg også taget et andet citat med her, som jeg også synes er ret godt. Humans are not ideally set up to understand logic. They are ideally set up to understand stories. Det er simpelthen sådan, vores hjerne fungerer. Og det er Roger C. Schenck, der har sagt det her. Og for ligesom at forstå, hvad det er, der egentlig sker inde i vores hjerne, når vi hører historier, så skal vi kigge lidt nærmere på signalstoffer og hormoner. Og det er signalstoffer og hormoner som dopamin, endorfiner og oxytocin. Og og de her er rigtig vigtige for, at du har det godt, og at du kommer i en tilstand, den tilstand, vi gerne vil have dem, der læser vores opslag, er i, for de skal modtage vores budskaber. Og så ser på dopamin, så gør den rigtig mange gode ting. Den gør, at du er fokuseret, motiveret, og du husker bedre. Alt sammen noget, vi gerne vil have, folk har, når de læser vores opslag på LinkedIn. Så er det endorfiner, også ret godt. De skaber tillid, generøsitet og en følelse af samhørighed. Også rigtig gode ting, hvis du gerne vil have, at du skal have loyale
kunder, og at du vil vise, hvad det er, du står for, og hvad det er, du kan. Og så kan det udløse oxytocin, som giver kreativitet, gør folk afslappet, og også giver en form for fokus. Så alle de her ting til sammen er den tilstand, som storytelling kan sørge for, at dine modtagere er i, så de på den måde bedre kan lytte til det, du har at sige, og husker det bedre, og har en bedre følelse med det, du rent faktisk sagde til dem. Og en rigtig god måde ligesom at vise det på, det er at komme med en lille historie. Så det gør jeg selvfølgelig. Og den her historie, det handler om det, sådan, det pinligste telefonopkald i hele mit liv. Og det var faktisk et telefonopkald, som havde sådan ret store konsekvenser for min uddannelse i det hele taget. Det skete, da jeg gik i gymnasiet, og der var der den her i 1. G, og der var den her pige, som jeg var ret vild med. Jeg synes, hun var virkelig sød. Jeg synes, hun var utrolig dejlig. Men på det tidspunkt var jeg vildt generet og akavet, især når det kom til kontakt med piger. Så jeg turde ikke rigtig sige noget til hende, men jeg synes, at hun var helt vildt fantastisk. Og så en dag, der var altså sådan en fredagsbar, og jeg drak øl, men jeg drak faktisk en del af dem. Og så ligesom som ølene kom ind, så begyndte jeg mere og mere at tænke, altså måske kunne det egentlig fungere meget godt, altså måske kunne hun også godt lide mig, og måske havde jeg faktisk noget at byde med, og jeg fik mere og mere selvtillid. Så på et tidspunkt, tidlig aften, så går jeg væk fra den her fest, og finder min Nokia 3310 frem, og taster hendes nummer ind, og tager en dyb indånding, og så ringer jeg til hende. Det I kan mærke nu, det er dopamin. I er spændt på, hvad der nu skal ske. Så derfor sidder I en følelse, hvor I lytter, I husker, og I har fokus på den her historie, fordi jeg har opbygget den på en måde, hvor I er spændt på, hvad der nu skal ske. Det er en dejlig følelse, men den skal ligesom gerne fordufte sig og blive til noget andet på sigt. Så hvis jeg var en rigtig nar, så stoppede jeg bare historien her. Det er jeg ikke, så jeg fortsætter den. Fordi, selvom det er lidt pinligt, så da jeg ringer til hende, så det første, hun siger, det er, hallo? Hun aner ikke, hvem jeg er, eller hvem nummeret er. Så siger jeg, ja, det er Kenneth fra skolen. Så siger hun, hej. Så siger jeg, jamen, jeg tænkte bare, om vi måske skulle tage på en date en dag. Jeg skal huske, jeg har ikke rigtig talt med hende, så det var sådan helt ud af det blå. Så siger hun så, jeg sidder lige og spiser sammen med mine forældre. Det var ret tidligt på dagen, jeg var begyndt at drikke ret tidligt den dag også, så det var sådan lidt off på mange måder. Og så siger hun så, og så siger jeg, nå, ja, okay. Og så siger hun, jamen, vi ses på mandag. Og så lægger hun på. Og det her synes jeg var sygt pinligt. Det var langt ud af min comfort zone, og jeg havde gjort noget, jeg slet ikke skulle have gjort på det her tidspunkt. Jeg skulle ikke have kontaktet hende, jeg skulle ikke have gjort noget. Jeg kunne slet ikke bære den pinlighed, der var i det. Så derfor kom om mandagen, det skete om fredagen, om mandagen, der droppede jeg simpelthen ud af gymnasiet. Fordi jeg skulle ikke se hende. Det I kan mærke nu, det er endorfiner. I har fået en form for overraskelse. Nogle af jer har måske begyndt at grine. Nogle af jer har tænkt, og nogle af jer bare har tænkt, aha. Det er fordi, jeg har skabt en overraskelse i min historie, så I kan føle endorfiner. Den her historie har ligesom sådan hængt ved mig, især den del med, at jeg droppede ud. Det her med sådan at tage en stor beslutning, fordi jeg ikke kunne face et lille ubehag. Så da jeg senere skulle så ind på Journalisthøjskolen og ikke kom ind i første forsøg, så gør jeg mig bare mere umage til det næste, hvor jeg så kom ind. Og som selvstændig, når jeg er ude og oplever ting, hvor det ikke altid går, som jeg gerne vil have det, så ved jeg godt, at jeg skal ikke droppe ud af gymnasiet af min sådan tankelinje. Jeg skal sørge for at face min fear og gøre det, som jeg synes, der er rigtigt og vigtigt. Og jeg må godt tage chancer, og de chancer må godt fejle en gang imellem. For ellers så fejler jeg totalt. Det I kan mærke nu er oxytocin. I har en større forbindelse til mig. Jeg har delt noget personligt. Jeg har haft en læring i det. Så derfor kan I bedre se mig som et menneske, og I stoler mere på mig. Det var for ligesom at komme med et eksempel på, hvordan storytelling fungerer. Det kan være lidt ubehageligt, når jeg ligesom bryder det op på den der måde, men det er simpelthen bare for at illustrere, hvad det gør, fordi jeg går ud fra, at I alle sammen kan mærke det på en eller anden måde ind i jer selv, når jeg hører den historie, fordi I kan simpelthen ikke lade være. Så dopamin og endorfin og oxytocin er de gode ting, vi gerne vil have frem. Men der er også nogle andre ting, som vi har signalstoffer i hjernen, der kan komme frem. Og det er adrenalin og kortisol. Og det her det er gode ting. Det er rigtig vigtige ting, hvis vi skal flygte for noget. Det er også det, der får os op om morgenen, helt bogstaveligt talt. Hvis vi konstant er i en tilstand, hvor vi har kortisol og adrenalin i kroppen, så kan det have nogle dårlige konsekvenser for os. Det giver rastløshed, irritabilitet, intolerance, bekymring, angst og stress. Og grunden til, at jeg siger det her, er det fordi, nogle gange, når vi kommunikerer, så kommunikerer vi faktisk til det. Så det vil sige, at vores modtager sidder og kommer i den her tilstand. Og det er jo ikke det, vi egentlig gerne vil opnå.
Og jeg vil også gerne lige eksemplificere, hvordan det kan se ud. Og jeg undskylder på forhånd. Det kan se sådan ud. Stå knivskarp uden sved på panden. Her skal du reagere. Læge, overset årsag til dårlig ånde. Aktieeksperter afslører, har lige taget dette boliglån. Sidste chance for stort gavekort på 250 kroner. Normalt intet gavekort. Totalt kaos. Kæmpe losing til Putin. Batteri i Tesla løbet løbs. Stor udrykning i København. Masse fyring mandag. Dybt rystet. Sindssyg galning. Utro med op mod 90 kvinder. Farlig mad. Adskillige borgere indlagt. Lige nu. Forlad byen nu. Straf dem hårdt. Raser i studiet. Tag jer sammen. Direkte på intensiv efter skovtur. Simon svindler kvinder. Fængslet for blodig drab. Kvinde voldtaget af stalker. 3 dræbt i angreb. Dødsbilist i choktilstand. Raser. Rig dansk boss reagerer. Stjerne død efter styrt. De vil udslette dem. De er afskum. Det her, det fandt jeg på Ekstrabladet og BT på en halv time formiddag. Og ofte, hvis vi er på sociale medier også, så møder vi det samme. Vi får de samme beskeder kastet i hovedet hele tiden, som ofte går på, alt er farligt, du er ikke god nok. Alt er farligt, du er ikke god nok. Og det putter os hele tiden i adrenalin og kortisol, så vi har det dårligt. Og der er modgiften ofte, en af dem i hvert fald, storytelling. Så lad os slukke for det der. Og så for ligesom at få renset adrenalin og kortisol i kroppen, så får I lige det her. Er det ikke søde? Og se den her, det kan være hendes hånd. Hvor er den nuttet? Og se den her også. Ja, den lille næse der. Godt. Så har jeg fået endorfiner igen, og jeg har fået noget oxytocin, så jeg har det godt, så I er klar til at modtage de næste beskeder, fordi de er vigtige. Men inden vi kommer til selve frameworket, så skal vi lige forbi ham her. Det er Faktafred. Og Faktafred, han gider ikke rigtig at lytte på noget. Vi har ham alle som sidder i hovedet. Han har brug for at få nogle fakta, før han tror på noget er rigtigt. Ham skal vi lige have overtaget først. Så jeg har taget lidt facts med her til jer. Vi husker faktisk fakta 22 gange bedre, når det præsenteres som en historie. Så tag den Faktafred. Og sådan en stor undersøgelse i England har vist, at virksomheder oplever op mod 30% højere conversion rate, når de bruger storytelling. En undersøgelse fra Google viser, at 50% forbrugerne er mere tilbøjelige til at købe fra brands, hvor de kan relatere til deres historier. Content Marketing Institute har fundet ud af, at har undersøgt, at B2B-marketeers, der er 62%, de oplever, at storytelling er effektivt. Og en undersøgelse fra Semrush viser, at storytelling marketing Google-søgninger er tredoblet fra 23 til 24. Så det er altså noget, der kan et eller andet, er min pointe. Nu skal vi gerne være et sted, hvor vi kan gå i gang med selve frameworket, fordi nu har jeg fået en forståelse af, på alle mulige måder, hvad storytelling kan gøre. Men hvordan fanden skal vi så gå i gang med at bruge det på en strategisk måde? Så her er frameworket, story, og jeg tager dem et bogstav ad gangen. Normalt ville det give mening, at man startede med S'et, men jeg har brug for at bygge fundamentet op for bunden, og vi skal starte som altid med et why. Hvorfor er det, vi gør, som vi gør? Og start with why, det er noget, som ham her har gjort kendt, berømt. Han hedder Simon Sinek, og han har ligesom sagt det her. Og hans pointe, som i hans bog Start with Why, bliver gentaget igen og igen og igen, for det er så vigtigt, det er, people don't buy what you do, they buy why you do it. Og der er storytelling en utrolig god måde at fortælle på, hvorfor gør jeg, som jeg gør? Hvad er vi for en virksomhed? Hvad er det, vi gør ud i verden? Og hvorfor er vores produkter et svar på det, vi gerne vil opnå? Og det er det, han mener med det. Et eksempel på LinkedIn, det er gode folk. De gode folk over i Clever. Og de deler sådan et opslag her, som handler om en af deres medarbejdere, der er en sælger og har været i salgsstillinger, hvor det handlede om provision, skarpe albuer. Hun er kommet til Clever, hvor det ikke handler om det. Det handler om fællesskab og samarbejde for at nå et fælles salgsmål. Så handler det ikke om, at de sælger ladestandere til elbiler. Det bliver slet ikke nævnt. De forsøger ikke at sælge det. Det de sælger, det er, hvorfor de gør det. Og det er blandt andet fællesskab. Fordi det er en af deres værdier som virksomhed. Tit, når jeg bruger Clever som eksempel, så får jeg det sådan et svar fra marketingmedarbejdere, jamen de har sådan nogle gode værdier, og så behøver de ikke rigtig at gøre mere ved det. Det er en god forsvarsmekanisme, men ofte så er det faktisk også sandt, at det er fordi Clever har gode værdier, at de kan fortælle gode historier. De to ting hænger simpelthen uløseligt sammen. Så jeg har sådan lidt spottet, at der er
sådan 3 forskellige faser, som virksomheder kan være i, som er, hvor modne de nogle gange er til at bruge storytelling eksternt. Så dem kigger vi lige på her nu. Og det handler simpelthen om, at man skal bruge sådan et storymeter og se, er vi svage i det, og er vi stærke, eller er vi stærke til det? Og hvordan ser det ud? Lad os komme med et eksempel. Den første fase, det er det, jeg kalder den historieløse virksomhed. Og den kendetegnet ved, at den internt har en dårlig historiefortælling. Dem, der går på arbejde, de ved ikke, hvorfor de egentlig er der. Jo, de får en løn, og det er dejligt med kollegaer og sådan, men der er ikke et større formål med det, de egentlig gør. Og hvis der er, så er det ikke udtalt, det er ikke noget, de taler om, det er ikke noget, de ved, der er vigtigt. Eksternt, det smitter selvfølgelig af på det. Du kan ikke fortælle historier udad til, hvis du ikke har nogen historier indad til. Og det har selvfølgelig nogle udfordringer for de her historieløse virksomheder. Blandt andet, at når de laver opslag på LinkedIn, så er der lavt engagement, for folk kan ikke se sig selv i dem, de er. Lav kundeloyalitet. Hvorfor skal jeg blive ved med at være hos jer? Jeg har brug for nye tilbud, nye features hele tiden. Jeg får ikke min identitet, lever ikke igennem det, I sælger til mig. De er svært ved at komme i medierne. Ingen medier gider have en historie fra en historieløs virksomhed. Jeg har været lokalredaktør i 8 år. Jeg ved det. Det er skidesvært. Nye kunder koster meget, fordi du bliver nødt til at betale dem for, at de skal komme ind, fordi du har ikke noget større at tilbyde dem. Og for marketing, der handler det kun om pris og features. Det er nogle store udfordringer, man kan have på marketing-siden. Det kan også have stor betydning for at tiltrække nyt talent til virksomheden, og også at holde på dem, fordi hvorfor skal jeg blive her? Jeg kan ikke se et større mening med det sted, jeg er. Jeg er der kun for at få penge. Hvis du er i en historieløs virksomhed, så skal storytelling eksternt ikke være det, du skal gøre, fordi så begynder du at puste noget op, der ikke eksisterer. Der må du snakke med din chef og finde ud af, at vi skal faktisk lige have styr på det interne først. Vi skal have en historie. Hvem er vi egentlig? Og det fører videre til den næste fase, som det, vi kalder den sovende kæmpe. Og det er de her virksomheder, der internt har gode historier. Det er ofte virksomheder, der sådan, vi er her i verden af de her årsager, vi har det her budskab, vi gerne vil have ud med, vi ved, hvad vi kan, vi ved, hvad vi vil. Men når det så kommer til kommunikation udadtil, så dropper de ligesom at bruge de historier. I stedet for, så bruger de sådan tricks og marketing og taler lidt om det samme som, den historieløse virksomhed, fordi de ikke har den systematikken, og de ikke ved, hvordan de skal bruge historien. Ofte, jeg er selv fra Jylland, så jeg vil sige, at det her det er tit jyske virksomheder, som er gode til at have en rigtig god historie, men har rigtig svært ved at få det ud over rampen og fortælle dem udadtil, fordi vi skal jo ikke komme her. I skal komme her. Det er faktisk ret vigtigt, og man kan gøre det på en god måde, især med storytelling. Og de har selvfølgelig en del udfordringer. Selvfølgelig det, der er et stort, uforløst eksternt potentiale, fordi der er gode historier inden, som de bare ikke får fortalt ud i verden. Så har de manglet systematik, så hvis de prøver med historiefortælling, så bliver det sådan lidt hit og miss, fordi de ikke har fulgt op på, hvordan skal de gøre, hvad vil vi gerne opnå med det. Det giver fragmenterede fortællinger, så folk har måske svært ved helt at forstå, hvad det er for et sted, selvom at det faktisk internt fungerer rigtig godt. Og det kan betyde, at de kan opfattes som kompetente, men kedelige. Der er ikke nogen, der tænker, de er dem her, det er ikke noget for mig, eller det er dem her, det er virkelig noget for mig. Folk vil altid tænke, de er måske ret dygtige, men ja. Så det betyder nemlig, at marketing ikke deler virksomhedens stærke why. De har den, men de får den ikke ud over rampen, fordi de ikke får brugt historien på den rigtige måde. Og for ligesom at komme fra fase 2 til fase 3, så handler det om at prøve at arbejde systematisk med at få fortalt de her historier på den bedst mulige måde. For fase 3, det er nemlig det toneangivende brand. Og de her virksomheder, der var lige noget rækkefølge der fuckede op, men de her virksomheder, de har internt en stærk historie, og eksternt en stærk historie. Og det er selvfølgelig et vildt godt sted at stå, fordi det betyder, at kommunikationen fungerer godt. Folk kommer til, både kunder og medarbejdere, fordi de kan se sig selv i den historie, der bliver fortalt udad til, og de kommer ind, så kan de mærke, at det er faktisk også sådan, det er. Det er faktisk præcis det, de siger ud. Det er også sådan, vi er som et sted. Og det er vildt godt. Det er det bedste sted at stå. Det har selvfølgelig nogle udfordringer. En af dem er, at det kan blive for gentagende. Hvis man fortæller den historie, det narrativ, de værdier, vi har, hvis man ikke genopfinder det til at gøre det på nye måder, så kan det virke for repetitivt, og så kan folk stå af på det. Det kan også blive for poleret. Vi har en stærk ramme for, hvem vi er som virksomhed. Vi kommunikerer det på en bestemt måde. Så kan det miste noget af en autenticitet og noget personlighed, som gør, at vi bliver lidt trætte af det. Det kan blive for selvtilfreds. Vi er faktisk det her stærke brand. Vi er faktisk lidt cool. Vi behøver ikke at blive ved med at gøre os umage. Og man kan glemme at tænke langsigtet. Det her opslag, det klarer sig vildt godt. Lad os lave et nyt opslag, der klarer sig vildt godt hurtigt. Men ikke tænke, jamen hvad er det egentlig for en større strategi, det skal ende med til sidst. Og så kan marketing blive sådan et ekokammer.
Vi er gode til at kommunikere til dem, der godt kan lide os. De synes, vi er mega fede, og så er det egentlig ret fint, det hele. Men så kan der ske en udvikling ved siden af, som man ikke lægger mærke til, fordi vi er faktisk meget cool, sådan som vi er. Og noget, der kendetegner, at en virksomhed er det her toneangivende brand, som jeg ofte vil sige, det er, at de har et employee advocacy-program, der er succesfuldt. Fordi hvis medarbejderne kan fortælle historier på LinkedIn om, hvor fedt det sted de er, og ledelsen stoler på, at de godt kan gøre det, så er det, fordi de er et toneangivende brand. Og et eksempel på det, vil jeg sige, er Velliv, som jeg har været ude og hjælpe med storytelling i deres employee advocacy-program. Og det kom der blandt andet de her 2 historier ud af for Bente Sommer, der kom til et vigtigt kunde, som kom for sent til et vigtigt kundemøde. Det er faktisk en sjov historie, hun kørte forkert 2 gange. Hun mistede afkørslen 2 gange, faktisk 2 gange. Og da hun så kom frem, så sagde, kunden så, det skal du ikke tænke på, det gør vi også selv tit her, fordi det er en ny frakørsel. Og hun er endte med at få kunden også. Og så er der Birgitte her, som har delt det her opslag, som handler om, hvordan hun startede i Velliv, og hun kendte ikke rigtig nogen, men så tog hun en chance og gør noget nyt, som så endte med at skabe den her rigtig gode medarbejderklub. Og det her opslag har faktisk fået 10.000 visninger, som er langt over det, hun ellers har fået. Fordi, mener jeg, at hun har brugt storytelling godt. Så det er eksempler på, hvordan det kan blive brugt ude i virkeligheden. Så hvis vi lige skal sådan riste dem op her, så er der den historieløse virksomhed, svag intern fortælling, svag ekstern fortælling. Her handler det om at arbejde på den interne fortælling, så den kan blive stærk først. Så er der den sovende kæmpe. Der er en god interne fortælling, men den eksterne bliver svag. Og det handler om at sige, hvordan kan vi tage det, vi allerede gør godt internt, og få det fortalt ud på en ekstern måde, der passer med dem, vi er. Og så er der den toneangivende brand, som er stærk begge steder. En anden udfordring ved det toneangivende brand, det kan være, at hvis de sådan klarer sig godt på begge dele, så kan det være, at de bliver lidt for optaget af den eksterne, og glemmer lidt den interne, og så kommer de til at udtrykke noget, som de ikke længere er. Og det er ikke godt, for så pludselig siger folk, hov, det var slet ikke sådan, I var, og så falder det hele til jorden. Så det er vigtigt at sørge for, at begge dele bliver holdt ved lige. Det var why'et, så suser vi videre til det næste, som er spot. For en måned siden, der var jeg ude i en virksomhed, som falder ind under kategorien toneangivende brand, og de havde bedt mig om at komme med idéer til, hvilke nye koncepter de kunne bruge på LinkedIn, fordi de nemlig var fornuftige og tænkte, vi er nødt til at genopfinde os selv. Og så da jeg taler med deres CMO, så siger jeg, jamen jeg gætter på, at I får mange gode historier fra jeres kollegaer, der sådan kommer over og fortæller. Og så smiler han og siger, vi får mange historier, men de er sjældent gode. Og jeg tror, der er mange, der sidder ude i marketingafdelingerne og gerne vil have, at kollegaerne kommer med de her gode historier ind til dem. Når de kommer, så er det sjældent, at de har en særlig høj kvalitet. Og så prøver man at finde frem til, er der en historie et eller andet sted, men det er der måske ikke. Og så kan man godt som marketingmedarbejder komme til at sidde lidt sådan her og tænke, Jesus Christ, hvorfor kan de ikke fortælle den gode historie? Og det er ikke motivationen, der mangler, det er simpelthen, de mangler skills. Så derfor så skal vi træne dem til at være story spotters. Og story spotters, det er nogen, som ikke nødvendigvis er gode til at fortælle historier, eller kan se den forkromede strategi bag det, men de er gode til at se, det er en god historie, og så sørge for at få den videre til marketing. Men de skal bruge nogle værktøjer. Og det første, det er at finde ud af, hvad er det, der gør en historie til en god strategisk historie? Og jeg har 4 punkter, som er sådan det helt simpleste, laveste punkt for ligesom at karakterisere en god historie. Det er meget mere kompliceret end det, men for at gøre det så simpelt som muligt. Det første, jeg vil sige, det er, at der sker en transformation i historien. At starten er noget andet end slutningen, at der har været en udvikling. Den historie, jeg fortalte om, at jeg ringede, der lærte jeg noget af, at jeg meldte mig ud eller droppede ud af gymnasiet. Derfor har der været en transformation. Det er vigtigt for en historie. Hvis I tænker på alle de film, I ser, alle de bøger, I ser, der har været gode, så er der sket en transformation. Så skal der være noget på spil. Der skal være en eller anden form for risiko. Hvis der ikke er en risiko, hvorfor skulle vi så overhovedet følge med? De her 2 ting er det, der gør, at en historie er god. Men hvis vi også skal gøre den strategisk god, så skal vi sørge for, at den skal vise jeres why. Den skal vise, hvorfor I eksisterer. Den skal være et eksempel på det, I skaber ude i verden. Ellers er det bare en god historie, og så er den ikke strategisk. Og så skal den understøtte jeres strategi. Hvad det nu end måtte være, så er det vigtigt, at den historie passer ind i det på en eller anden måde. Hvis du nu sidder i en virksomhed, som er i fase 2 eller fase 3, så vil der være medarbejdere, der allerede har inkorporeret, hvad jeres why er. Så det har de rimelig godt styr på. De 2 øverste, det har de ikke styr på, men det kan de lære på et basic niveau. Og den sidste med strategien, det er dit ansvar at styre på den. Så,
How to train your story spotters. Her kommer der sådan en kort gennemgang af, hvordan man lige kan gøre det. For det første, så skal de lære om transformation og risiko. Og dem, der kunne være de her story spotters, det er dem, der i forvejen tit kommer og fortæller jer historier, som bare ikke er gode. Så kan I træne dem i, hvordan de finder den gode historie, nemlig gennem transformation og risiko. Og 2 eksempler kan være dem, jeg havde tidligere fra Velliv. De har begge to en transformation, der er begge to en risiko. Det er sådan en historie, de er gode, som I kan bruge som et eksempel til dem, hvis I har brug for det. Så skal I selv eller finde nogen, der er story ambassadors. Hvis I er en lille virksomhed, så er I nok den, der er den alene. Hvis I er en stor, så er det godt at have nogen ude, som kan finde ud af at være ambassadør. Ambassadørerne, de behøver ikke at være fantastiske storytellers. De skal bare have en lysten til at lære det, og de skal kunne finde ud af at sætte det ind i et narrativ. Altså, hvordan fortæller vi den her historie? Fordi de her story spotters, deres opgave er hver dag, 1 minut, skrive en historie ned, som skal leve op til, hvad er jeres why, hvad er transformationen, hvad er risikoen. Det kan de ikke gøre. De kommer ikke til at skrive ned hver dag. Alle deres historier i starten kommer ikke til at kunne leve op til de her 3 kriterier. Men det er ikke det, det handler om. Det handler om at træne vanen i at få det skrevet ned hver dag. Brug 1 minut på det hver dag og skrive det her ned. Og så vil de gradvist blive bedre og bedre og bedre til at finde de her gode historier, som I så kan bruge i jeres markedsføring. Så som du, som story ambassador, går ud og taler med dem ugenligt og hører deres historie. Og så kan det godt være, jeg har kun fået skrevet 1 ned i den her uge. Det er fint, lad mig høre den gode historie, du har der. Og så give dem feedback på den, så de kan se, at der er noget godt i den. Men vi anerkender dem for den indsats, de har lagt, og for de gode historier, de finder. Og så vil de blive ved med at finde nye. Fordi det er dem, hvor motivationen var der i forvejen. De kommer hele tiden. De skal bare lære dem det, og give dem feedback, så de kan sørge for at finde dem bedre. Og så kan I simpelthen nyde en uendelig strøm af gode historier, og i stedet for at sidde og tage jer til hovedet, når de lige har været forbi. Og det her med at have en story spotter, det kan godt virke som om, det er meget arbejde, men det er at tage fat i det, der allerede eksisterer. 1 minut om dagen, det kan de godt, og tale med dig i 5 minutter om ugen. Det er nok til, at du får nogle historier ind, som du rent faktisk kan bruge til at vise, hvad det er, I står for. Og det gode ved det her, det er, at det faktisk både styrker den interne og den eksterne fortælling. Fordi alle de kollegaer, der er med i det her storyspotting-program, eller bare storyspotters, de vil kunne finde ud af at sige, det er jo faktisk derfor, jeg gør sådan her i hverdagen, eller det er sådan, det fungerer derover. Og de vil se, at nogle af deres historier bliver brugt i marketing udad til, og så vil de internt få en stærkere historie, og det vil også være en stærkere historie udad til. Så derfor vil jeg sige, at storyspotters er et sygt godt greb til ligesom at prøve at komme det skridt dybere. Godt. Så er vi styret på wired, vi er nødt til at finde historien. Nu skal vi komme til det, som mange nok vil sige, at det der er storytelling, nemlig telling-delen. Og jeg synes, at den er selvfølgelig utrolig vigtig at kunne fortælle historierne på den rigtige måde, men alle de her ting rundt om, er det, der gør, at historien er god. Der er et meget stort fokus på, hvordan man lige fortæller historien. Og det kommer til at fortælle historier, så er der jo virkelig mange frameworks til, hvordan man kan fortælle en god historie. Jeg gennemgår lige nogle af dem hurtigt her. Jeg skal nok gå i dybden med en af dem. The Hero's Journey, den klassiske, en helt, der starter, går ud og kommer tilbage igen og har lært noget nyt. Så er Dan Harmon har lavet noget Story Circle, som faktisk er en moderne version af Hero's Journey. Så er der Pixar, det fantastiske studie, som fortæller nogle af de bedste historier i moderne tid. De har 22 storytelling rules, som er fantastiske til at fortælle gode historier. Så er der Kisho Tenketsu. Ja, jeg tror, den var okay. Som er et japansk måde at fortælle historier på, som ikke har konflikt. Og er det, som mange af de der anime-film og serier bruger. Så er Dan Millers Story Brand, som der har han taget, Hero's Journey, og lavet en version af den, hvor kunden er helten, og virksomheden er rådgiveren, der hjælper. Så er der helt klassiske copywriting-ting, som Challenge, Action, Result, Pain, Agitate, Solution, BAB, Before, After, Bridge, og så de 3 S'er. Jeg kommer ikke til at gennemgå dem alle sammen, jeg vil bare vise jer, at jeg kunne dem, og at de findes, og at det er noget, man kan bruge, og at det er en god idé at bruge dem. Men den, jeg gerne vil dykke ned i, det er de 3 S'er, fordi den er en ret simpel og effektiv måde at fortælle historie på. Og for at fortælle om dem, så skal vi se på ham her. Han hedder Matthew Dix, og han er en story slammer. Så det vil sige, at han stiller sig op på en scene og fortæller historier. Og det er han faktisk en af de bedste i verden til. Han har vundet utallige priser og har skrevet 2 bøger om storytelling. En om personlig storytelling, og en om storytelling for virksomheder. Og hans måde ligesom at få skabt en historie, der har fremdrifter, som folk gider at lytte, det er med de 3 S'er. Og det er stakes, suspense, surprise. Og hvis vi tager den historie, jeg havde tidligere med mit telefonopkald, så satte jeg stakes i starten. Jeg sagde, at det var det mest pinlige opkald i mit liv, og det kom til at have store konsekvenser for min uddannelse. Det er høje stakes. Så havde jeg suspense. Jeg sagde, jeg turde ikke tale med hende, og så bagefter fortalte jeg, at jeg drak mig fuld, og at jeg ringede der. Det er suspenseopbygning, det er ikke særlig rart.
Og så var der en surprise, da jeg sagde, at jeg droppede ud af gymnasiet. Jeg har brugt de her 3 S'er til at sørge for, at fortællingen er god. Og hvis jeg ikke er bevidst om, hvor er stakes, hvor er suspense, hvor er surprise, så vil det ikke være en god historie. Det er der, de ligger. Og det gør mange gode ting, fordi med suspense, der var gennem rækkefølgen her, den giver du dopamin, du bliver hooked, så du kan rent faktisk få læst historien til enden, og det er jo det, vi gerne vil have. Vi har en forventning om, hvad skal der ske nu, som giver spænding, og som gør os nysgerrige. Og nysgerrighed er alt det, vi altid gerne vil have, når det er opslag på LinkedIn. Stakesene giver også dopamin. Vi kan se med det samme, at det er relevans. Stakes er ofte det, du vil have op i dit hook, så vi får attention. Vi kan se, at der er en risiko involveret, som også gør os nysgerrige. Og så surprisen giver en endorfiner. Det er der, vi får triggeret følelser. Faktisk så i storytelling, den eneste måde, du egentlig kan skabe følelser, ofte er gennem surprise. Det er der, du kan folk til at sige, vi får et chok, eller de kan komme til at grine, eller de kan sige, aha, og det er igennem surprise. Det giver en forløsning, så husker vi det bedre, fordi der var et twist. Et par eksempler på det er min barndomskammerat, Mark Hassing Christensen. Jeg har ikke hjulpet ham med det her opslag, men han gør alt det, som jeg ville have fortalt ham, hvis han havde spurgt om, hvordan han skulle skrive den. Vi kan se her, jeg har kun lige taget hugget med her. I 2020 stod jeg ved en skillevej. Der var både arbejdsmæssige og personlige udfordringer, og en utrolig opmærksomhedskrævende pandemi, som besværliggjorde de fleste hverdagsprocesser. Allerede her kan vi se, der er store stakes. Han har gjort det godt. Jeg har gjort det selv her i går med et opslag, jeg delte. For 14 år siden blev jeg hjem fra Lyon, hvor jeg blev samlet op af et ældre ægtepar, der ikke ville have mig med. Der er store stakes. Jeg blev samlet op af et ældre ægtepar, der ikke ville have mig med. Så det, og jeg bruger også suspense og surprise ned igennem historien. Så stakes, suspense og surprise, de er hjørnesten i din fortælling, og uden dem er det, du siger, sådan set bare facts. Så nu er vi styr på, vi skal forankre historien i vores why. Vi har fået trænet storyspotters til at finde de gode historier, og vi ved, hvordan vi kan fortælle dem med suspense, stakes og surprise. Nu skal vi over tilbage i noget strategisk, nemlig optimize. Hvordan kan vi sørge for, at vores historier bliver gode og bliver bedre, og vi kan bruge dem fremadrettet? Og hvis vi ikke optimiser, så svarer det lidt til, at vores historier, ligesom at vi bruger dem med bind for øjnene. Vi ved ikke, hvad der egentlig sker med dem. Vi har ikke en idé om, hvor vi skal hen med det. Det er bare sådan lidt, den her historie der er meget god. Så optimize gør, at vi tager bindet for øjnene og kan se, hvordan går det rent faktisk med de historier, vi får delt. Så derfor har jeg lavet Strategic Story Score. Analysen kan vurdere, hvor godt hvad din historie er, og hvad den kan. Og det fungerer meget sådan, det er meget lavpraktisk, simpel model, den her. Der er mange andre måder, man kan optimize historier på, men den her, den synes jeg er ret praktisk. Og det fungerer sådan her. Den 0 point, og det er det, vi helst ikke skal have, det er scroll story. Det er de her historier, som tæt på ingen ser, fordi de bare scroller forbi den, fordi de er ikke blevet fanget af dem. Dem skal vi undgå, selvfølgelig. Så er der spark stories. Det er de her historier, der får interaktioner fra folk. Gerne de rigtige, de folk, vi gerne vil have interaktioner fra, ifølge vores strategi. Men det er ikke nødvendigvis noget, som giver et engagement. Folk liker bare. Og jeg tror, der er mange virksomhedssider, der ligger i det her niveau, at de laver historier, som får rigtig mange likes, eller nogle likes, men sjældent får, at nogen engagerer sig. Og det er den næste, det er en sticky story. Det er noget, hvor folk kommenterer, engagerer sig. Og det kan både være i kommentarfeltet, men det kan også være senere, at folk rent faktisk kommenterer på den ude i virkeligheden, som man også vil opleve. Det er et fejl kun at vurdere på LinkedIn. Man skal også vurdere på, hvad sker der i hele verden, fordi LinkedIn er trods alt en del af verden. Og det sidste er en shift story, og det er de historier, der skaber konverteringer. Og konverteringer kan være alt muligt. Det handler om, hvad din strategi handler om. Det kan være, at du gerne vil have nogen, der kommer med til dit webinar. Det kan også være, at du gerne vil have nogen, der kommer med på dit nyhedsbrev, eller at de tilmelder sig dit kursus, eller at de gør noget andet. Det handler om, hvad du strategisk set gerne vil opnå. Og måden, man altså skal bruge det her på, det er at finde ud af, hvad forventer jeg, at historierne klarer sig, og hvordan klarer de sig egentlig. Så man skal måle dem på 4 forskellige stadier. For det første, inden udgivelse. Hvad tror jeg selv, den her historie, den kan? Hvad er mit formål med den? Og hvis det så er en 0'er, så skal du nok ikke skrive den. Hvis det er en 1'er, det kunne måske være fint for at holde gryden i kog, og en 2'er og 3'er er der, vi gerne skal ligge for det meste. Så må du igen efter 24 timer. Havde du ret i din antagelse om, hvad det skulle kunne? Efter en uge har folk nævnt den. For det kan sagtens være, at et opslag virkede til at være en 1'er, men så hører du fra en kollega, at de faktisk synes, den var rigtig god, og de var glade for, at de kunne se sig selv i den. Og en anden kollega, der siger, at vores kunder har faktisk nævnt den her historie, og det fik jeg til at tro på, at jeg har valgt det rigtige sted at være. På den måde kan der komme fra andre steder end igennem LinkedIn.
Og så mål den igen efter en måned. Hvad med nu? Er der sket noget nyt? Har den udviklet sig derfra? Og på den måde, så har du ligesom en liste over, hvad troede jeg selv? Hvordan skete det efter 24 timer, en uge og en måned? Og på den måde, så har du noget at tale ud fra. Du kan se, jamen, gør den rent faktisk det, vi gerne vil have, de skal gøre, de her historier. Og som et eksempel, det er lidt meta-ting. Jeg delte en historie for at få folk til at komme til mit strategic storytelling webinar, som I sidder til nu. Og det er den her historie. Hvis man kigger sådan umiddelbart på visninger, det er ikke imponerende. 1138 likes, det er måske fint, og 12 kommentarer. Men jeg lavede selv en score for den her, og inden så sagde jeg, at det var en 3'er. Fordi det handlede ikke så meget om de ting, det handlede om, hvor mange af jer, der rent faktisk kom til webinaret her. Efter 24 timer, så målte jeg det, så kiggede jeg igen på det. Der var faktisk ikke særlig mange, der var kommet på det her post. Så tænkte jeg, så kan jeg putte den ned på en 1'er i hvert fald. Men så her for nylig, eller for et par dage siden, så kiggede jeg igen, og så var det faktisk der over halvdelen af jer, der sidder her nu, det er igennem den her historie. Det vil jeg ikke kunne se efter 24 timer, men det kunne jeg se efter en uge. Så hvis du udgiver et eller andet opslag, og tænker, den skal være det her, så kan det godt være, at den efter 24 timer ikke lykkedes med det, men måske gør den det om en uge eller en måned, og alle de ting er meget godt at vide. Og det kan ligesom gå ind i jeres strategiske arbejde. Så strategisk story score skal altid holdes op mod jeres strategi. Hvad er det, I vil opnå? Hvordan vil I opnå det? Og hvorfor vil I opnå det? For ellers så bliver det bare gode historier, uden der rigtig er nogen idé bag det. Så har vi suset igennem, så vi er kommet til det sidste punkt, nemlig æret. Og det er der, hvor at vi begynder at spinde guld på historierne. For det handler om reuse, og bruge historierne på mange forskellige måder. En helt lavpraktisk måde at genbruge historier, det er at genudgive de samme opslag. Og det opslag, jeg nævnte tidligere fra i går, om min blaffer-historie her, som har klaret sig rigtig fint. Jeg kiggede i dag, der er den op over 200 likes, og har klaret sig rigtig, rigtig godt. Og det sjove er, at for et år siden, der udgav jeg den også præcis samme billede, stort set samme tekst. Jeg har sådan set kun ændret, hvor mange år siden det var, fordi det blev et år længere siden. Og der fik den 800 eller andet likes. Så hvis jeg ikke havde genudgivet den her, så havde jeg ikke fået alt det nye. Og der er nogen, der kommenterer, ej, hvor er det dejligt at se den igen. Men der er også rigtig mange, som ikke har set den, fordi ting har udviklet sig, og de ikke var på LinkedIn den dag, jeg udgav den. Nå ja, jeg udgav den faktisk også for 2 år siden, hvor den også klarer sig rigtig fint. Så man kan sagtens bruge historierne igen og igen og igen. Man skal bare sørge for, at der er gået nok tid, og at det er nogen, der rent faktisk fungerer. Ofte så kan jeg også genskrive dem, eller omskrive dem, eller have en anden pointe med dem. Men de her, det er bare fordi et eksempel, de er helt ens. Det eneste, jeg ændrer, det er årstal. Hvor lang tid det er siden. Så på den måde, i stedet for at det er en one-off, så er det en many-off at lave historie. En anden måde, det er at ligesom sørge for at gemme historierne ind, så I kan bruge dem på forskellige platforme. Så I ligesom har dem samlet. Her er alle mine historier, alt det, der er meget værd. Og det kan man gøre ved at lave en story bank. Og det er simpelthen, når jeg har fortalt en historie et sted, så samle den her i bank og se, hvordan har den klaret sig, hvor kunne vi tænke os at bruge den næste gang et andet sted. Og jeg har taget sådan en meget simpel Excel-agtigt dokument med, bare for at vise, hvordan det kan se ud. Det kan være, at I ikke har brug for at tænke Excel-agtigt ind i jeres hoveder, så er det fint. Det kan være, at I har brug for noget mere kompliceret, så er det også fint. Men det er bare for at ligesom illustrere, hvordan en storybank kan se ud med en enkelt historie. Og det er sådan her. Titlen, kunde kom fra skuffelse til succes. Det er ikke den titel, der er på opslaget. Det er den titel, I har internt for at huske, hvad for en det er. Hvor har vi brugt den? Vi har brugt den på LinkedIn. Er der andre kanaler, I har, så skriver I dem på der, så kan I krydse dem af, hvor I har brugt dem. Så er der en score. Det er en strategic story score. Det var en 2'er, den her. Hvad er status? Er det en ny historie? Er det en, vi har brugt for meget? Eller er den genbrugsklar? Så kan I styre det der. Effekten er også meget godt at se, hvordan klarer den sig rent faktisk, den her historie. Hvor mange reaktioner fik den, konverteringer og kommentarer, eller andre ting, som vi synes, det er vigtigt at måle på. Så put den i en kategori. Det her det er en kundehistorie. Det kan også være en medarbejderportræt eller en værdihistorie. Et link til opslaget, og så nye muligheder. Fordi jeg har udgivet en historie, som er den her, det eksempel, jeg har lavet her, så er der så 3 kunder, der kommenterede, at de har haft en lignende oplevelse. Okay, det er potentielt 3 nye historier. Det kan også være potentielt en større historie om, hvordan I rent faktisk jeres forretning fungerer, fordi jeg har opdaget noget nyt ved at have den her storybank. Og så kan I bare have mange forskellige historier dernede af, så I kan kigge på, okay, i stedet for at jeg skal møde op og finde på noget nyt hver dag, gå ind i banken og se, har vi noget, som vi kan bruge igen? Har vi brugt det på alle kanaler? Hvordan gik det med det her? Og på den måde, så skal I ikke sidde, og som jeg tror,
Jeg oplever, mange føler, at de skal ud og opfinde det nye hver dag, og vi skal have et nyt opslag den her uge, og hvad skal vi finde på? Så er det meget fedt at have en storybank, hvor man kan lære dem og bruge dem på nye måder. Og det kan også være, det kunne være en god idé at prøve at bruge forskellige hooks, for at teste af, hvad fungerer godt og sådan noget. Så i stedet for at skulle gå helt ned og finde noget nyt, så brug noget af det, I allerede har. Fordi på den måde, så bliver historier ikke bare one-offs, dine investeringer, der giver afkast igen og igen og igen, hvis de bliver brugt strategisk. Fordi I vil stadigvæk være de samme grundlæggende i jeres værdier, og så give tilbasten til, hvad jeres strategi nu har brug for, og hvad for et budskab, vi gerne vil have ud. Så det var simpelthen story-frameworket fortalt lidt for hurtigt, men jeg håber, at I kunne høre det og følge med, og så får I en video bagefter os. Men inden jeg skulle slutte helt af, så vil jeg lige sige, at det vi ligesom har gennemgået, det er, at storytelling er simpelthen indkodet i vores DNA. Det udløser signalstoffer og hormoner, som gør, at vi bedre kan huske det. Vi kan simpelthen ikke undgå, at det fungerer. Men for at det skal fungere godt, så bliver vi nødt til som virksomheder, til at tænke i, hvorfor fortæller vi den her historie? Vi er nødt til at finde de gode historier, så vi kan fortælle dem rigtigt. Det var nemlig fortælle dem rigtigt med blandt andet stakes, suspense og surprise. Og vi skal sørge for at optimere dem, så vi rent faktisk får vurderet dem på den rigtige måde, hvad de kan og hvad de ikke kan. Og så skal vi sørge for at bruge dem ind i en bank, så vi kan bruge dem igen og igen, så vi ligesom sørger for, at det bliver noget, der giver afkast over tid. Og der er story frameworket simpelthen et simpelt system, der kan hjælpe dig til at se, hvilke historier virker, hvor skal de forbedres, uden at de mister sjælen i historien, fordi det er det, der i sidste ende er godt. Og hvis jeg skal sådan sige noget til jer, så vil jeg sige, at det vigtigste er at tage de ting med, som I synes har fungeret godt her, og lad være med at bruge de ting, I ikke synes, der vil fungere for jer. Hvis der er en ting, jeg synes, der er det vigtigste, så er det at ligesom stille jer selv det her spørgsmål, måske også jeres kollegaer eller chef, hvilken af de 3 faser er jeres virksomhed i lige nu? Fordi det har stor betydning for, hvad I så har tænkt jer at gøre. Hvad skal I så gøre for at komme videre? Fordi hvis I tror, I er et andet sted, end I egentlig er, så vil jeres kommunikation, jeres historier virke forkert. Og til sidst, så vil jeg bare lige sige, at et meget kendt og udbredt citat om storytelling, det er, at facts tell, stories sell. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Og hvis jeg skulle have en tilføjelse på dansk åbenbart, så vil det være, men kun hvis vi bruger dem strategisk. For ellers så bliver det bare gode historier, og det er selvfølgelig rart, hvis vi skriver en roman, men det er ikke der, vi er lige nu. Det kan være, at vi er det, når jeg er fri, og det er fint. Men hvis vi bruger dem i vores virksomheder, så skal de